Hej og velkommen til min lille sprogforståelsesprøve, som den jo hedder. Til at starte med, der vil jeg gerne lige vise den første sætning her, som jeg har lavet, hvor der så skulle være indblandet 6 forskellige ordklasser. Og til at starte med, der har vi jo så talord. Der har vi de her to fine ord, 23 og 1. Talord, det er simpelthen bare, hvor man skriver bogstaver i stedet for tal. Og så den næste, der har vi jo så substantiv, også kaldt navnord på dansk. Der har vi jo manden, en mand, manden, og så en abe. Ja. Og substantiv, det beskriver simpelthen bare personer eller ting i teksten, eller sætningen. Og så form, det er manden, det er så både i singularis bestemt form. Abe, det er både i singularis ubestemt form. Så har vi jo også verber, vores udsangsord nemlig. Og der har vi jo kun det her ene fine lille let, og det er blev. Og så kan vi så sige, at blev, det viser så handlingen i sætningen, altså hvem eller hvad der skete. Men han blev simpelthen skudt 23 gange. Og form, det blev så både i præteritum. Dejligt nemt. Så går vi videre til artiklerne. Vi har kun en enkelt artikel, det er en. Det beskriver så antallet af hvor mange der er skydegale, nemlig den ene skydegale abe. Og så har vi vores præpositioner. Der har vi det lille ord, også kaldt a. Præpositionen i denne sætning beskriver simpelthen bare, hvem der gør hvad. Altså, han bliver skudt 25 eller 23 gange af en skydegale abe. Og til sidst har vi så vores adjektiver, også kaldt tillægsord. Det er så skydegal. Det er nemlig noget, man kan være. Det er så dejligt nemt. Ja, den er både i ubestemt form, intet køn. Så lad os gå videre til den næste del i opgaven. Der er så de her 3 sætninger. Til at starte med, der har vi I'm living with my parents. Og så nemt som den er, så skal vi jo også analysere den her fine lille sætning. Til at starte med, der vil jeg gerne lige sige, at den er transitiv, fordi den har et objekt, nemlig my parents, mine forældre. Og så er det også præsens nutid, fordi jeg bor sammen med mine forældre. Det er noget, jeg gør nu. Det var ikke noget, jeg gjorde for 10 år siden, men det er noget, jeg gør nu. Og så er det næste, det er så den dansætning. Jeg boede sammen med mine forældre. Ja, her er den altså igen transitiv, på grund af, at man har et objekt, mine forældre. Og verbets form i denne sætning, det er jo så boede. Det er præteritum, også kaldt datid på dansk. Og det er altså fordi, at det slutter på e, nemlig på grund af, at det er datid. Ja. Og vores sidste sætning hernede, det er så min fine lidt spansk sætning her. Det er således, yo he vivido con mis padres. Og den siger så, jeg har boet sammen med mine forældre. Så at starte med, så er den igen transitiv. Og så er det samme samme ting igen. Nemlig det er forældrene, der er objektet. Mis padres. Og form, den er så skrevet i præteritum igen. Fordi det er så datid, fordi jeg har boet med mine forældre. Ja, så lad os smutte ned til den sidste del i den her tekst. Og det er mine 2 sidste sætninger. Lad os starte med den første. Det er, manden går en tur ned til søen. Til at starte med, der har vi jo vores verbalet. Det er går. Det kan man finde ved at sige at eller jeg. Altså at gå, jeg går. Og så har vi den næste. Det er subjektet. Det er så manden. Fordi hvem går? Det gør manden. Hvem eller hvad kan man jo sætte foran, når man skal finde subjektet. Og så har vi et objekt. Så kan vi sige, hvor går mand? Eller hvad går manden? Hvor går manden? Han går en tur. Han går en tur ned til søen. Og vores adverbiale, det er så søen, fordi at det beskriver så hvilket sted i sætningen, hvor manden går hen altså. Og det er så søen. Og så vores sidste sætning hernede. Bum. Den lyder således. Manden, som hedder Peter, er gået ned til søen. Til at starte med, der har vi jo vores verbalet. Det er gået.
fordi det er led. Det er noget, der hænger sammen. Det sammensat led, som det hedder. Så har vi vores subjekt igen. Det er som manden. Eller Peter. Hvem er gået? Det er jo manden, som hedder Peter. Så det er jo en lang sætning. Og så har vi vores subjektsprædikat. Det er manden, som hedder Peter. Altså det her med, han hedder Peter. Det er ikke bare en eller anden bestemt mand, men det er Peter. Og så har vi jo igen vores adverbialet. Det er så søen. Igen fordi det foregår, eller fordi han beskriver et sted i sætningen. Nemlig søen.